Løvens Hule er programmet, hvor iværksættere af nyopstartede firmaer eller firmaer, der har været i gang, men gerne vil have nogle flere investeringer eller flere folk ombord på deres produkter. Og på den måde, så kan man få flere penge eller mennesker ind i sin virksomhed. Men er det nogle gode produkter, som de kommer med i det program? Det ved jeg ikke. Vi skal nemlig åbne Wishpakket. Det har vi tænkt os at finde ud af, fordi jeg har bestilt 12 af de produkter fra Løvens Hule, som jeg synes var de mest spændende, og så finder vi ud af i dag, er det overhovedet godt. Så vi har nogle forskellige pakker fra en masse forskellige firmaer, som har været med i Løvens Hule. Den her video er ikke sponsoreret af Løvens Hule. Nej, vi må sikkert ikke engang bruge klip derfra, fordi så kommer de og siger, det har vores løver sagt nej til. Og I har slet ikke nogen løver. Første pakke! Det er biffepinden! Det her, det er nip-nap. Og det er ikke til at nip eller nap med. Au, for helvede. Oh, det var det så. Jeg kunne mærke, det gjorde ondt. Au, for fanden. Det her er en god fornøjelse til din nip-nap. Hvordan holder du på nip-nap? Hold på midten på nip. Nip-nap. Det nip-nap, det helt præcis er. Det er bestik til snacks, som man normalt ville få enten klistret eller krydrede fingre af. Så det lyder mærkeligt til krydrede fingre, men det er jo det, man får, hvis man spiser krydrede chips. Så kan man spise snacks med dem. Jeg vil da meget hellere sidde og spise det med fingrene. Fordi så når du får snask på fingrene, så kan du ikke lide. Det er smart, hvis du sidder ved computeren, hvis du sidder ved tastatur, og du ikke får snasket fingre over det. Jeg synes faktisk, det her det er smart. Altså jeg ved i hvert fald, når jeg sidder og spiser snacks, jeg synes, det er pisse irriterende at få snasket fingre af det. Det er godkendt herfra. Det er en varm sommerdag, ikke? Ja. Og man gerne vil spise chokolade, så kan jeg godt se smart i det. Men til chips? Ja. Jeg kunne godt se mig selv bruge det her. Ja, fordi jeg sidder og bruger det lige nu. Næste pakke! Vi tager den her. Det er en af de pakker, jeg har fra køl. Jeg ved ikke, hvad der er i, men jeg har puttet den på køl, så der må være et eller andet i. Forsigtig! Ja. Det her er fra noget, der hedder Spiritium Cocktails. Får man så en lille kasse her. Det er cocktailspølser. Citronsaft. Applesim. Bornholms... Appelsin? Mosteri. Nå, appelsin! Appelsin! Sommerbærsirup. Vodka. Nå, det er til at putte i drinken. Det er lavet som sådan en komplet drinkkasse, så man kan bestille, hvad end man gerne vil, og så får man alting leveret, altså alle de ingredienser, normalt bliver brugt i en drink. Skal jeg lave to? Nej, jeg skal ikke have noget. Okay. Kan du læse opskriften op, så blander jeg en herovre. Føl et glas op med isterninger. Helt op. Hæld vodka, sirup, citronsaft, applesin. Du skal have din shaker. Jeg har ikke en shaker. Du kan ikke gøre det sidste. Hvad er det sidste? Nyd cocktailen i godt selskab. Okay, jeg havde ikke en lille rigtig drink shaker, men jeg tænker sådan en shaker, det fungerer fint. Put 5 centiliter vodka i. Jeg har intet at måle med. Den kan vi, 5 centiliter, det kan vi tage på øjenmål. Er det? Nej, det var ikke helt. Så skal der 4 centiliter sommerbær-sirup i. Sommerbær, og det er den her. Sommerbær 4 centiliter. Det lugter af meget. Stop! Og 1,5 centiliter økologisk citronsaft. Det var måske lige lidt mere end 1,5. 2 centiliter økologisk applesin saft. 2 dråber Angostura orange bitter. Det var det her. Nej. Fyld shakeren helt op med isterninger. Og ryst shakeren til den føles kold. Nå, lad os sige, det var rigeligt. Så hælder du bare hele lortet op i den der. Den er også kold nu. Nå, også med isterninger. Også isterninger. Sidst, men ikke mindst, knus bærene i posen med bærmix og pynt med det knuste bærmix. Og så har vi en fin lille drink her. For helvede. Ej, jeg vil faktisk give dig ret i, den dufter ikke super godt. Der er i hvert fald meget vodka i forhold til alt andet. Til min smag, så skal der slet lidt mere juice i. Det er garanteret det samme. Nej, det smager faktisk fint nu. Det er ganske okay, men altså, prisen den var over. Den var over 300 meter. Den smager, som man ville tro, den her den smager.
Og det kan jeg ikke rigtig klage over. Jeg synes, det er en fin ting, men jeg synes, det er lidt dyrt. Hvis jeg skulle give det en karakter, så har det fået 3 ud af 5. Og det var alt derfra. Det her det er fra Nordic Gourmet Factory. Oh. Det er fra noget, der hedder No Crap Gourmet. Det er popcorn. Det er popcorn med karamel og mandel. Og popcorn med belgisk chokolade. Og popcorn med cheddarost. Og popcorn med saltet karamel. Og popcorn med karamel og kokosnød. Og popcorn med, fy for helvede, lakrids. Popcorn med raspberries. Eller? Hvad? Du skal ikke slå ham. Jeg synes, det er en meget sjov idé, men vi har smagt nogle popcorn før. Hør! Med smag, som ikke var super gode. Osh! What? Okay. De er gode, dem her. What? Karamel og kokosnød smager voldgodt sygt. Jeg skal lige have min nippen op. Det her havde jeg ikke regnet med. Det smager 100 gange bedre, end jeg troede, det ville. Sindssygt. Belgisk chokolade! Det med ost smager faktisk meget godt. Er man vild med ost, så er man også vild med dem der. Oh my god. Hvordan får man popcorn til at smage sådan? Nå, lad os prøve med saltet karamel. Det er jeg ikke så vild med. Er du ikke det? Nej. Mm. Ja. Ja, smager røv. Og den sidste med lakrids. Smager fint nok. Den værste dem, vi har haft. Det er okay. Og så har vi den med raspberry, som jeg tror bare en prøvepakke, de har smidt med. Dem er lidt i tvivl om, de er gode. Ej, fy for helvede, de stinker. Det er altså ikke lige mig. Det synes faktisk, de er alle sammen lovlige. Hvad synes du? Karamel og kokosnød og ost er det eneste, jeg sådan gad at spise. Ej, de der med chokolade var også fint nok. Jeg synes, de har lykkes rigtig godt med at få den der smag ind i selve popcorn. Det hele det smager er en blanding af popcorn, det her. Jeg giver det her en 5 ud af 5. Hvad vil du give dem på en 1-5 skala? 2. 2? Ja, så godt er det heller ikke. Det her det er de bedste popcorn med smag, jeg har fået. Nå, hvad skal vi nu have, Geil? Fordi nu skal vi videre til den næste ting. Ja, og den næste ting, det er en lidt større pakke, den henter jeg lige herind. Det her, det er fra et firma, der hedder Surf. Og det er, så navnet måske lidt indikerer, badmintonudstyr. Hvad er der specielt ved gang tennis? Jeg ved det ikke, badminton. Men det er en af de ting, der har været med i Løvens Hule. Det er jo faktisk forholdsvis billigt, det her. Jeg mener, 2 ketcher og alle de her 4 bolde under 300 kroner. Hvad er det, der er så godt med det her spil? Ingenting. Så det er bare helt regular badminton? Ja, men til en fornuftig pris. Jeg er lige glad. Vi går lige ud og prøver dem her sted, hvor vi kan. Så Molle, så er vi nået, der næsten er en badmintonbane. Yeah. Er du klar, Molle? Yeah. Ja, når jeg drager i de arme, der er pænt. Det er fik den. Hold nu kæft, mand. Hallo! Nej, vi havde den ikke engang. Nej. Jo, maske så. Ej, nej, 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 nej. I det jeg løber, der svipper jeg sådan foden op her, og så får jeg bare et læs sand ned mellem ballerne. Ej, det er vi ikke sådan super gode til det her. Men de her firebolle, det er sgu heller ikke noget, der holder sådan super godt, ellers er det fordi, vi gør det i sand, og sand udlægger, men det ved jeg ikke. Vi sutter til badminton, okay, vi ses derhjemme. Jeg har lige været en kæmpe kejl, fordi vi har lige været kørt hjem herfra, og i det vi skulle sætte os ind i bilen, der har jeg sat mit kamera heroppe på taget. Og så har vi bare kørt. Det har overhovedet ikke tænkt over. Nu har vi kørt herud igen og lige fundet det her kamera. Jeg tror, det virker. Heroppe i den side, der sidder på kameraet, jeg har sådan et cage på til beskyttelse. Det har fået et ordentligt slag. Jeg tror måske, det har reddet hele kameraet. Hvis det har det, ikke op. Det er de bedste 150 kroner givet ud nogensinde. Sindssygt. Nå, vi ses derhjemme igen. Så er vi tilbage igen. Ja. Og jeg har undersøgt det, og det her sæt med de her 2 ketcher og de her 4 bolde, det har kostet 573 kroner. Så det er faktisk ikke så billigt, som jeg lige
huskede det var. Jeg ved ikke, hvorfor det her det skulle være noget som er specielt. Det virker bare som en almindelig badminton-sæt. Jeg opfinder noget nyt. Eller noget, der allerede eksisterer i forvejen. Computeren. Ved du, hvad man kan? Man kan søge på internettet. Ved du, hvad man nok kan? Man kan spille på den. Kan du gå ind på det der, ja, det der fjellet videre? Facebook og Auto. Ja. Hvis man kan gå ind i løvens hule med et spil, det der. Du kan jo lave alt, der allerede findes. Det værste er, jeg kan ikke huske, hvorfor det her det var specielt på nogen måde, fordi der skal jo nok være et eller andet. Der skal jo være en grund til, at de har taget ind i løvens hule. Jeg giver det 2. Det er fint nok. Jeg giver det 3. Jeg har nok givet det 4, hvis firebånden de holdt lidt længere. Det kan godt være, det var sådan. Så finder jeg næste. Og det er det her. Heja! Åh, det er rigtigt. Det her det er et firma, der hedder Hava Fiesta, som har været med i løvens hule med blandt andet Ice Coffee. Senere udviklet til, de også har Bubble Tea. Og jeg har aldrig smagt Bubble Tea. Hvad vil du smage først? Jeg vil gerne smage iskaffe. Iskaffe? Den her ting, den må jeg sige, den har jeg primært købt for din skyld, fordi jeg kan ikke lide iskaffe, men jeg vil gerne bruge Bubble Tea'en. Sura. Det her, det ser jo frødet ud nu. Der er i hvert fald for lidt af det her i lige nu. Eftersmagen er god. Men jeg kan godt smage, hvor man vil hen med det her. Jeg vil gerne give det en god karakter, men jeg kan sgu ikke lide kaffe. Jeg synes, det smager udmærket. Ja. Du får lov til at give den fuld bedømmelse. Jeg tror, jeg vil give det 4, fordi det smager meget tæt på begge to smager tæt på dem, der man kan købe de der viner, og dem kan du købe for en 10'er. Jeg tror, du bliver en lille smule imponeret. Så er den helt en her. 60 kroner. Det er ikke så slemt igen. Nej, det er det ikke. Og en bubble tea. 70 kroner. Okay, det skal vi prøve. Og hvad er blandingsforholdene i sådan en her? Det er vist nøjagtigt det samme. Nej, det er til 2. Men, når du, inden du gør det, vend flasken på hovedet, til perlerne falder ned, før du hælder. Så perlerne, de skal så meget som muligt komme herned. Så er det milk. Oh, den er faktisk god. What? Hvad den godt? Ja. De der bobler går i stykker. Hvorfor kan jeg lide den her jordbær? Begge to de smager voldsomt godt. Jeg skal have mere. Det her det springer skalaen for i dag. Ingen tvivl om det. Næste ting. Nu har vi noget fra et firma, der hedder Arant. Nej, det er rigtigt. De laver sneakers. Og der er sugerør i. Nej. Hvordan kan man det? Kan hvad? Gå ind til f***ing løvens hul og begynde at sælge sit firma, fordi man laver noget, der allerede findes. Man behøver ikke opfinde den dybe tallerken hver gang. Så må man kraftedeme prøve igen. Jeg kan ikke passe de her sko. Skulle jeg størrelse 45? Ja, det er en halv størrelse større end det, jeg bruger. Hold sammen, du kan komme i dem. Det er vist rigtig ruske sko, det her. Jeg kan sgu heller ikke komme i dem. Kan du ikke det? Nej, de er for smalle. Ja, for smalle. Altså, for os, der er for brede. Det er fede. Min tær går hertil. Min tær, jeg tager sådan et stykke her endnu. Der. Og de kan kun lige komme i bredden. Ja. Det er min skostørrelse, faktisk en halv størrelse for stor, og jeg kan ikke passe dem, så for mig er det her, det er no go. Jeg tror, det er sgu god nok. Altså, det er god kvalitet. Ja, altså, kvaliteten virker faktisk til at være rigtig fin. Næste ting! Ja, jeg har en reelt god ting til et bram i løvens hule, hvor jeg er sikret en investering. Hvis du står og skal til at lave nudler, for eksempel, ikke? Så skal du have kogt vand. Men det, som jeg har fundet ud af, Molle, det er, at du kan koge det på forhånd. Så koger du bare 4 liter vand, og så fryser du det ned, og så når du skal lave nudler, så er det klar. Det er saftevand. Nej, det her, det er rosévin. Dansk frugtvin på solbær. Fy for satan! Hvad? Jamen det er vel bare sådan vin lugter. Er ikke det? Ja, man skal ikke putte isterninger i vin, men det skal man. Ja, ikke her bare. Det er min. Nu er jeg ikke den store vindrikker, men jeg synes faktisk, det her, det er faktisk ganske fint. Er den tør? Nej, for det er f***ing væske. Dengang jeg gik i skole, så var jeg i praktik inde ved sådan nogen, ikke? Eller ikke praktik, men sådan. En af mine eksamener var inde ved sådan noget vinhandel, ikke? Og jeg mener, de snakkede om, og nu skal I ikke lige, fordi jeg kan ikke huske, at jeg var fuld, fordi jeg havde drukket vin og øl den dag. Men så sagde de et eller andet med, at når man siger, at den er tør, så er det fordi, den er sur. Nå, det giver sgu også god mening. Hvis man har sådan en, for eksempel hvis man har en lærer, og han er bare sådan, han er helt vildt monotom at høre på, og han snakker helt vildt sådan fandme tør at høre på, så, og det er jo så fordi, han er sur. men det giver god mening. Altså, jeg ved ikke, om det er sådan der, men jeg mener, det var sådan. Nå, du er en tør kiks, hva? Den her, jeg vil faktisk give det en 4 eller 5, og jeg holder den på en 4, fordi jeg er ikke den store vindrikker, men smagen den er fin for en vin, synes jeg. Jeg er så lottest. Nå. Næste ting. Og her, der har vi en pakke fra dit ur, men det er ikke dit ur, der har været
i løvens hule. Det er vist bare der, det bliver forhandlet. Firmaet hedder Dissing, og det laver flotte ure til en fair pris. Jeg synes faktisk, det er nogle, altså, det er faktisk nogle pæne nok ure, det her. Og jeg har givet omkring 900 kroner for de her to, så 450 kroner stykket. Det synes jeg ikke er galt. Så er nogle ting her, det kræver lidt, man går op i det, før det giver mening, men jeg synes, det er pænt nok ure, og det er jo egentlig det, der tæller i sidste ende. Og du kan genbruge kasserne. Og jeg kan huske, vi har nemlig købt et ur for dit ur. Og det ur, det er noget, vi ikke engang har taget på, før glasset faldt ud. Rigtigt. Kan du huske det? Nej. Nå. Det men det kunne vi ikke, og det var et lorte ur. Det har jo kostet det samme som de her to uger til sammen. Men det her fra Dissing, det er faktisk fint. Næste pakke! Og jeg har kun den her tilbage. Nå, soggy soggy! Ja, soggy soggy! Det er bogstaveligt talt bare sokker. Så det er et par sokker? Ja, med en unik feature. Nå, er det sådan noget, hvor man kan klikke dem sammen? Ja, man kan ikke miste dem her i vask. Det er fandme smart. Så klipser man dem sammen, når de skal vaskes, og så bliver det aldrig væk. Plus, det er fede sokker! Ja, og de har, jeg tror, de har et udvalg på over 100 forskellige. Men hvor meget har du givet for det? Lad os lige... Det koster også deropad. Altså, vi snakker ikke 100 kroner per par, men vi er deropad. Jeg synes, ideen er fin. Det er faktisk woman. Er det? Står for neden, woman. Oh. Okay, en standard par sokker, den koster 60 kroner, og man kan købe en pakke med 10 par i for 400. Så kan man få dem ned i 40 kroner per par. Det kan man bruge til, hvad man vil. Så har vi den anden sidste. Ah. Det her, det er en rom. Men det, der er med den her rom, det er, at det er en alkoholfri rom. Den er fra Danmark. Og den er fra Rom. Nej, den er fra Danmark. Det er fra det, der hedder Ish Spirits. Det lugter ikke som normal rom, nej. Jo, men det stinker bare ikke lige så sprittet. Nej, det gør det nemlig ikke. Fordi det lugter ligesom rom, men det lugter sprittet. Og til den... Der har jeg købt en cola, fordi jeg tænkte, det er ikke rigtigt, man lige kan drikke. Det er en rom og cola. Hvor meget putter man i en normal rom og cola? Jeg drikker til at blive stiv. Så der er en rom og cola. Åh! Oh! Min næse! Du brugte næsen over den, så bare... Åh! Oh, for satan! Åh, oh, nej, seriøst, det går lige i tøjkanalerne, det gør. Ja. Okay. Det smager som en klassisk rom og cola. Ikke helt som Captain Morgan, men lidt derhen. Ja, men Morgan er også en lille bitte smule speciel. Det smager fint nok. Jeg synes faktisk, det her det er endnu en 5 ud af 5. Jeg synes, det er et fornuftigt produkt. Aldrig noget, jeg vil købe selv. Nej, det vil jeg nok heller ikke, men jeg kan godt se ideen i det. Og nu har vi kun én ting tilbage. Men lige inden jeg tager den, så vil jeg lige nævne, at hvis I kunne tænke jer at se en video mere, hvor vi tester ting fra Løvens Hule, eller eventuelt den amerikanske eller engelske udgave af Løvens Hule, så smid den her video 8.000 likes, så vil jeg gerne se, om jeg kan fatte på nogle af de ting. Det her, det er sidste ting. Det er faktisk løgn. Der er en ting mere. Er der? Ovenpå. Det er rigtigt. Vi har en ting mere ovenpå. Det er fuldstændig glemt. Det er fandme tyggegummi! Ja, det er så. Og det her, det er energityggegummi, altså med koffein. Det har jeg faktisk set før. De startede med at udvikle det med vitamin, og nu er der kommet med koffein. Okay, jeg prøver bare lige. Lad fandme grå. Gør du det? Ja. Og det er fra noget, der hedder Ease. I en halv liter Monster Energy, der er der 180 mg koffein. Ja. I sådan et stykke tyggegummi, der er der 50, så spiser du 3 stykker tyggegummi, så får du lige så meget koffein, som hvis du drikker en halv energidrik. Det er jo helt vildt. Jeg kan bare mærke, hvordan mine øjne kører op nu. Jeg sidder bare så klar til at tage ud, så må du bare slå skampenge. Slå skampenge. Jeg kan høre på det badminton. Jeg elsker smagen i den. Det gør jeg også. Det smager pis godt. De er jo til gengæld også semidyre. Sådan en pakke her, 250 eller 300 kroner, men du får 12 pakker for 300 kroner. Ja, det og der er 10 stykker i hver. Ja, det er 25 kroner per pakke. Det er 2,5 kroner per stykke tyggegummi. Det er faktisk en fair pris. Og det bringer os til, at vi kun har én ting tilbage, og det skal vi lige ovenpå at lave, så vi kommer tilbage om lidt. Det her, det er pizzaer fra Oles Gård. Og konceptet med det her, det er, at det er håndlavede pizzaer, men som frysepizzaer, så man kan få en højere kvalitets frysepizza, men det koster så også derefter. Så er der en til os hver, så hvis vi tager for eksempel den her. Det her, det er med hjemmelavet salami.
Jeg har allerede varmet dem, så de ser ret gode ud. Man kan godt se, de er håndlavet, fordi de er ikke særlig runde, ligesom pizza normalt. Nej, det er det ikke, og de bliver lavet med lidt højere kvalitet end generelt frysepizza. Men det hele det kommer an på, om det smager godt. Så vi har den med salami her, og den med lufttørt gris her. Den er lidt underlig, fordi det er ikke det her, man forventer af en frysepizza. Det er ikke noget sådan helt vildt og fantastisk, det her. Den dufter bedre, den her. Nej, jeg synes faktisk, den her den er god. Men jeg tror, det er det der hjemmelavede lasagne. Lasagne. Salami. Mm. Jeg kan til gengæld godt lide kanten på det her. Det er ikke sådan, jeg plejer at kunne spise, hvis jeg er rigtig sulten. Ja, den har en god kant. Det, de prøver at sammenligne sig med, det er at tage ned til pizzeriet og hente en pizza. Det smager det ikke. Det smager sgu ikke ligesom, hvis du går ned til en pizzeria og bestiller. Nej, det synes jeg heller ikke. Det smager en blanding. Ja, det her det er lidt mere en fordansket version af pizzaen. Det var simpelthen alle de ting, vi har med for Løvens Hule i dag. Hvis I kunne tænke jer en par to, så husk at smide et like og abonner hernede, hvis ikke du har gjort det i forvejen, fordi det er fuldstændig gratis, det koster ingenting, det kommer der aldrig til, og det gør det heller ikke inde på Mollers kanal, hvor I er mere end velkommen til også at gå ind og trykke abonner. Og så ses vi igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace!